Jamen, det skulle da være med. Ja, det skulle jeg også bare gjort. Jeg sagde sgu da bare, hvad, jeg sagde sgu da bare, hvad de andre sagde. Nej, det gjorde ikke. Hvad fuck skal der ske? Jo, jeg gjorde. Hvem bliver Reactor Meltdown som det første? Jeg er ikke homie. Jeg ved ikke, hvor det ligger, men jeg står nede i storage, og jeg kan report. Sådan helt nede i hjørnet, nede mod communication. Du så mig ikke komme derhen, gjorde du ikke, Jace? Jo, det er dig. Jeg stod basically inde i dig. Trash, eller hvad? Ja. Jeg var lige kommet der fra højre. Det kan godt ligge noget trash. Jeg ved ikke, hvor den ligger. Trash, altså, jeg, det kan godt være... Altså... Jeg er helt over reactor og laver Simon Says. Jeg er også helt over reactor. Altså, jeg ser Jace komme op fra, mens jeg kommer der lige fra højre. Ja, jeg ved ikke, hvor den ligger. Det kan godt være... Det kan godt ligge nede ved garbage, faktisk. Og jeg tror, Humi han ville have set den. Men jeg ved det ikke. Jeg kommer højre. Du kom fra venstre side, ikke? Først skal du ikke. Du kom fra venstre side, eller? Nej, jeg kom lige fra højre siden, dernede. Den nederste af gangen, jeg gik helt ned og huggede væggen. Umuligt, jeg kom fra venstre. Ja, måske drip. Du kom ned fra venstre og skulle over i communications. Umuligt. Jeg har ikke set Humi over i venstre side, har I set det? Jeg har slet ikke været over i venstre side. Jeg har ikke været over. Højre, jeg kom lige ind i dig. Du kom ned fra venstre side af storage. Ja, jeg gik lige ind i dig. Hvad? Pepega. Du var sådan oven i mig. Men du kom hen fra venstre side og gik tværs igennem mig, og så kan jeg ikke forklare dig det, fordi det jeg har set på min egen skærm, så. Jeg kommer først ind til Weapons, og jeg ser ikke Humi løbe forbi mig. Hvad? Yeah. Hvor kom du fra? Fordi, ja, for jeg var den første, jeg lavede det der, når man kan løbe før eller andet, du ved det der, når man kan se allerede, når man poster det. Så jeg var den første ind i Weapons, men jeg ser ikke Humi løbe forbi mig. Weapons var ikke næste øjens. Jeg løb forbi dig, dude. Så har jeg løbet. Jeg ved ikke om det er... Jeg har løbet den vej. Nu er 100 på det, Humi. Hvorfor det? Fordi du kommer over fra venstre side af. Venstre side af større. Jeg kommer ikke fra venstre side af. Det gør du. Og det gør jeg bare ikke. Det kan jeg se på mit skærm. Og Ebbe han siger også, at du ikke var oppe i weapons. Hvordan skulle jeg ellers være kommet derhen? Fordi jeg løbet i højre siden, jeg er gået. Okay, lad mig lige snakke. Jeg går direkte fra cafeteria ind i højre. Der må være en eller anden, der har set mig. Jeg synes, vi skal stemme Humi. Umuligt. Jeg går ned i nærheden. Jeg stemmer Humi. Stemme Humi. Okay. Humi. Det er revenge, bitch! Nu dræber vi Freja. Så er jeg forkert der. Jesus. Okay, det kan jeg ikke gå forbi det der. Hvor er Easter henne? Der er jeg faktisk klar. Nå, lægger jeg reaktor. Jeg lige kommer derop fra, at jeg William løb derhen fra. Jeg skal lige til reaktor. Men jeg er der ikke lige. I reaktor? Var det ikke der, jeg så løb dernede? Væk fra electrical. Yo! Ja. Du er den eneste, jeg har set. Bøge Hakker, tak for det. Der er jeg faktisk klar på. Tak for det, Mikkel, man. Tak for det, bro. Der er jeg klar på. Ja, jeg forventer ham. Det kan jeg ikke sige. Vi kom ind væk. Havde du været over reaktor, eller hvor har du været henne? Nej, jeg havde ikke været over reaktor. Jeg var løbet over i O2 og lavet de der blade, man skulle trække ind i den der tingest. Og så... Nej, men da jeg mødte dig... Fuck, det er lige, det har været der i lang tid, det er 100. Da jeg mødte dig, der havde jeg lige været oppe i electrical, og så skulle jeg ned. Fra electrical. Hvor har du været før, du var i electrical?
Der havde jeg været over i O2, og så skulle jeg løbe ned til elektrikeren hele nedad. Okay. Jax, hvor du var henne? Jeg lige var på cafeteria. Og så, jeg gik ned fra cafeteria, så ned i electric, og så op mod reactor. Jeg står i reactor lige nu, tror jeg. Altså, det er mellem electric og reactor. Okay, for jeg står nemlig mellem reactor, eller nej, jo, reactor og security, den der gang lige der imellem. Ja, men jeg er ikke noget deroppe endnu. Nej, okay. Jax, hvor er det, du kom fra? Nej. Hvor lå kroppen? Cafeteria. Det ligger inde i reactor. Man kan lige præcis ikke se den. Jeg kan bare trykke report. Hvor kom du fra før cafeteria? Weapons. Fra weapons? Jeg lige lader downloadet op. Altså, jeg er lige kommet derinde fra weapons og løbet ud mod cafeteria, altså til venstre, men jeg har ikke set dig på noget til venstre, så skulle du have kommet... Jo, vi lige forbi hinanden, da jeg løb ud af weapons. Så du ikke det? Jeg er ret sikker på, det ikke... Vi løb lige forbi hinanden. Jeg var sammen med Lisa, og det gamede her til sidst. Ja, det er ikke Ebbe. Altså, den eneste, jeg tror, det kan være, det er Willy, men jeg tager ikke vote, når vi er 6. Nej, true. Det er der ikke nogen grund til. Self-vote. Ah, 6. Hvis jeg fucking røde på den her, mand, jeg er tiltet. Fuck, var det der stemte mig, mand? Jeg ved, du skib, så er det ikke mig. Fordi vi spiller på NA, mand, så bugger den helt vildt. Vi er ved at være nu. Jeg er den eneste, der står i klubben, og jeg kan se, at det er Jax's krop, der vælger at bevæge sig, og ikke de andres. Okay, fine. For jeg kan se en rød hånd bevæge sig, eller en grøn hånd, inden at den rammer kniven. Grøn hånd? Hvad? Ja, hvad? Du er grøn. Jamen, der er sgu da ikke nogen anden animation for det. Nej, men din karakter bevæger sig, så er det et eller andet. Det er fordi jeg går rundt, fordi jeg vil se, hvem der bevæger sig. Det kan heller ikke være med, du er også den sidste, der kommer ind i stakken. Nej. Nej, det er jo Lisa. Var det? Det var Lisa, der gjorde det. Hvordan jeg stod og bevæge sig i stakken? Jeg stod der var en anden, der står på cams. Det er Jace, eller er det Jace eller William? Jace, der var den første, der stod der. Ja, jeg stod der. Okay, men det var mig. Jace og Ebbe, de stod der. Så kommer jeg ind på jer, og så går Ebbe ud derfra. Og så løber William ind på os, og så løber Lisa ind på os. Mener jeg. Ja. Præcis. Så vil jeg ærligt sige, at William er den eneste, jeg har været sås på før. Men... Det var også meget hurtigt til at report. Ja. Det var fordi, vi stod i stack, så jeg tænkte mig, nu reporter. Jeg stod bare og tænkte, hvorfor har folk gang i det? Det er bare easy, hvad man påstår nok i nu, fordi folk bare stiller sig i en klump. True. Folk lige bare ved med at stille, jeg sidder bare og tænker mig selv, nej, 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 lad være. Godt tænkt. Jamen, jeg har ikke set højt. Ja, true. Altså, hvis de voter mig nu, så er I tabt. Nej, fordi vi har... Nej, kun en imposter tilbage, jo. Vi har på hum i hud, nemlig. Jeg tror, jeg også. Så, altså, hvis Ebbe og Lisa er klar på den, så kan vi jo vote lige nu, og så vote Jack bagefter. Det kan godt være dig, Jace. Hvordan skulle du kunne være mig på nogen måde? Du stod der sgu da også! Det er kun Ebbe, men det kan være. Basically. Det kan lige så godt være dig jo, du stod der også. Ja, okay, jeg forstår mig ikke. Hvad mener du, det ikke kan være dig? Jeg ved ikke engang, hvordan jeg skal forklare det. Hvad er det? Bare stemmer dem, I tror. Kan jeg nå at vinde den her, hvis jeg løber langt nok væk? De skal bare ikke emergency den. Det var så lidt. Ja tak. Sæt. Det var fandme Jax. Okay Jax, jeg ved godt, jeg var på pikke på posta, men fuck, jeg redde dig med de der sabotages. Jax, jeg var foran dig. Så jeg havde været ret i, jeg kunne se. Jax, der var to på vej op mod den der oppe i reaktor, hvor det var, jeg så brugte den over i modsat tid med. Jeg synes, det var lidt sørst, du kom over fra. Jeg vidste ikke, hvor Jax havde været. Chris, du har løbet lige over et lige. Jeg aner ikke, hvordan, men du løb lige over et. Du, der var et inde i O2, da jeg sagde, jeg oppe i weapons. Der lå Freja nede i O2. Vi var inde i O2, kun i starten af gamet. Nej, vi løb forbi en anden der oppe i cafeteria. Jeg synes, vi skal tage vandglas med. Og så lå hun det dernede. Hvor fanden løb du hen? Vi skal have vandglas med. Løb du ned i cafeteriet, eller hvad? Du løb sgu da ind i weapons. Nej, jeg løb ned mod Mæt. Jeg kom fra cafeteriet og løb ned mod Mæt. Hva? Nej, vi gik forbi en anden, du var på vej ind i weapons. Jeg løb ned mod Mæt. Jeg havde min sidste tarp, så jeg kunne derfor ikke sætte kameraerne bag. Så er det ikke det samme tidspunkt, vi snakker om.